kirkebakken, før jeg skulle spille fodbold. Jeg ville købe slik før kampen. Jeg var smus, men så slog lyn ned. Jeg så hendes smil, hendes øjne lyske. Hun spurgte mig, har du brug for en kæreste? Nu var vi kæreste. Vi spiser alle slik lige før kampen, for det var ligesom et stik. Hun har så blå øjne, gå i det sejste tøj. Hendes mørke hår glis, hun er så smuk og høj.